Nå, men velkommen til Algorise Arnstedt, et podcast om marketing, hvor at vi har Malte fra Grød på besøg. Det er en stor fornøjelse at have dig med i dag, hvor at vi får lov til at få en person ind, som jo har været stor driver hos Grød på rigtig mange projekter. Et par af dem værende den online del, som vi jo også er meget interesseret i, og som vi jo også har arbejdet med jer på igennem en længere periode. Og så er der selvfølgelig undertegnet, som er medvært, og Christian Arnstedt, som jo også er medejer i en række interessante virksomheder, sådan noget som Bolt og Chamberlain Coffee, som jo er 2 kaffevirksomheder, som også er store både på hele deres retailben, men som også sælger deres produkter online. Så der er lidt paralleller at trække fra. Spændende. Det bliver sjovt. Jeg glæder mig til at høre jeres historie. Ja, fedt. Og måske vi lige skal starte der, netop med jeres historie og din historie, lidt i forhold til, hvad er det egentlig for den rolle, du har? Ja, altså i dag officielt er jeg jo CTO i Grød, så det betyder, at jeg står for den teknologiske udvikling af hele Grød, og det gælder både de kundevendte platforme, som du nævner, vores e-commerce og vores app, som er mere rettet mod restauranterne, men også vores interne værktøjer, som vores business intelligence og vores lærerstyring og marketingsværktøjer, sådan generelt. Jeg har jo ikke været med siden starten. Grød er 12 år gammelt, og jeg har været med i 6 år. Men har været med på sidelinjen fra starten af, kvæg jeg kender Lasse, som er founder, fra vi var helt små. Og oprindeligt blev jeg egentlig en del af Grød som branding-ansvarlig. Jeg sad med baggrund i grafik og lavede mange af vores identitetsting, vores branding og vores packaging og alt sådan noget. Og så har jeg langsomt transitionet ind til mere tech-fokus, kvæg jeg også har været programmør tidligere. Og her kommer marketing lidt ind i billedet. Jeg er jo ikke den sådan helt klassiske marketingsmand, men for os, der er marketing lidt et barn af brand og tech. Særligt sådan den nyere tid og måden, man bruger marketing på. Så over de sidste 6 år, jeg har været med, så har i kraft af, at jeg er blevet mere og mere tech-fokuseret og har det her brand-fokus, også blevet den, der har drevet det meste af vores marketing. Nu er vi jo et walk-in-koncept primært som restaurant-brand i Danmark, og der har man ikke sådan historisk haft stor gavn af performance-marketing, eller sådan klassisk performance-marketing. Og det har primært været i de nyere år, hvor vi har haft mere fokus på online produktsalg, og hele taget vores grøde produkter, som er gået i supermarkeder og online, at det ligesom er blevet et nyt ben for os, og som jeg også har måttet lære, og også fået en ny ydmyg forståelse for, hvor hardcore det også kan være. Ja. Hvordan er jeres forretning egentlig opdelt mellem de 3 ben i dag, online, retail og restauranterne? Men restauranterne er stadig klart den største del af vores forretning. Vi gik jo fra at være stort set kun restaurant med meget, meget få produkter i 7-Eleven og Irma. Og så da corona ramte, fik vi jo ligesom sådan en stor losing, ligesom resten af branchen, og havde sådan en, nu Mette lukkede os ned fra den ene dag til den anden, og nu skal vi til at finde ud af, hvordan driver man en virksomhed uden omsætning. Og der tog vi ligesom et ret stort spring og besluttede os for, at vi ville ikke være så skrøbelige, og der begyndte vi at investere mere i produkter. Det er stadigvæk 80% af vores virksomhed, der er restauranter, og det er også det, vi helst vil have af vores kernefokus. Men det har været ret smuk synergi at lancere de her produkter som spadestik til den større mission, som handler om at udbrede grød, som i sig selv er en lidt umulig mission, fordi det er jo ikke ligefrem pizza-burger-markedet, vi arbejder i. Så vi jo gerne vil vende folk til at opgradere deres havregrødsgame og deres grødforståelse i det hele taget. Og der har der været brug for bedre produkter på markedet, som vi så har fået produceret og skabt og solgt igennem supermarkeder og på vores hjemmeside. Og det må man jo sige lykkes med i høj grad. Jeg tror, alle dem jeg taler med i hvert fald, når vi taler med mange forskellige virksomheder og founders, så er I jo en af de cases, som alle kender. Og generelt i gademiljøet, altså i en af de brands restauranter, som alle kender, altså også ser i gadebilledet, især i hvert fald i de danske store byer, ikke, hvor I er til stede. Men det har jo ikke altid været sådan, fra da I startede ud. Der skal man jo skabe brand, man skal skabe noget kendskab. Nu har du været med på sidelinjen fra start af, og været med rigtig tidligt i rejsen, og været en stor driver på mange områder. Hvad vil du sige, hvis du kigger tilbage og kigger på, hvad for nogle, nu nævner du corona som et af dem, men
hvad for nogle andre kritiske øjeblikke har været med til at føre derhen, hvor I er i dag? Jamen, jeg vil næsten sige, sommer sidste år er for mig nok den mest spændende fase. Og man kan næsten lidt se det som modpolen til den corona og ændring i strategien, vi lavede. Fordi det, der skete, da corona ramte, det var, at vi ville ligesom gerne brede ud og eksperimentere med nye forretningsben, som fungerer på en meget anderledes måde. Downsiden ved det, og som vi har måttet lære lidt på den hårde måde, det er også, at vi i managementteamet mistede fokus fra kernebutikken, som simpelthen var vores restauranter. Og det kunne mærkes på hele organisationen, særligt internt, at det var noget, vi gerne ville ændre på. Så i sommer og efterår, der har vi ligesom ændret fokus tilbage til de gamle dage, man vil, med fokus på kerneproduktet ude i restauranterne, som er det, vi kommer fra, og også det, vi er bedst til, og det, vi synes er sjovest. Og jeg tror, i forhold til det med at være et brand, som folk genkender, så tror jeg, at det, vi har været gode til, det er fra start af at lave det langsomme træk, at bygge på brandet og historierne og fortællinger, sikre den gode oplevelse, frem for at skubbe det, som vi nu senere har også arbejdet med, men hvor det er lidt mere klassisk performance marketing. Rabatter, tilbud, køb nu, sådan nogle ting, der er konverterende med det samme. Og det føles ikke som os, når vi gør det. Og det er også nogle af de snakker, vi har haft, når vi har talt om, hvordan laver vi egentlig kampagner, også i det her page space, som er meget datadrevet, konverterende. Hvordan kan vi gøre det på en måde, der føles grødagtigt, som vi kalder det, og det er egentlig nok bare vores måde at sige, det skal føles godt i maven. Ja. Og det gør det, når vi laver noget, der er ægte. Og der har vi med det fokus sagt, at vi kan vælge at bruge pengene på annonceplatform, og det gør vi også. Men vi kan også vælge at bruge de penge på at skabe oplevelser eller produkter eller nye ting, som er spændende nok i sig selv, til man har lyst til at snakke om dem. Og det er noget af det, vi begynder at fokusere endnu mere på. Hvad er det, den nuværende generation gerne vil bruge deres tid på? Og der har vi haft et større fokus på for eksempel community marketing i form af løbeklub og fællesspisning arrangementer, som, hvor det er billigt, og det er ikke noget, vi laver sådan en god forretning, sådan en økonomisk forretning på, men det føles rigtigt. Det føles som om, at dem, der kommer, har det vildt fedt. Vi har det vildt fedt. Vi får energi af det, og vi kan mærke, at der er en popularitet omkring det. Ja. Og det er lidt en ny skole for os at lære, fordi jeg er en techmand, der godt kan lide data, og jeg har ligesom skulle vende mig til den her accept af, måske er det ikke nødvendigt at kunne måle alting. Måske er det nok at tro på det, og så se det ligesom udleve. Det kræver selvfølgelig, at man er risikovillig og prøve nogle ting af at investere. Nogle gange brænder man penge af, man ikke får noget ud af, men når det så virker, så føles det rigtig godt. Og det tror jeg virkelig, vi skal gøre meget mere af. Vi oplever det samme som dig på tværs af vores portefølje. Hver gang vi kører kampagner, så slider det på brandet. Ja. Altså det gør det. Så det koster branding. Du kan ikke køre en rabatkampagne, uden at det i en eller anden grad skader dit brand. Små rabatter skader det meget, meget lidt. Store rabatter skader det meget. Og i forhold til community marketing, det er jo også en af de områder, som du har været involveret i, blandt andet med Bareen, som også gør sig i løbeklub, blandt andet. Ja, det er rigtigt, jeg har godt set. Og har investeret meget tungt i det. Jeg ved ikke, hvilke erfaringer du har fra deres case. Positive erfaringer. Jeg tror generelt i det hele taget, vi oplever også, at du bygger ikke et brand gennem paid media. Nej. Du kan godt skabe konverteringer gennem paid media, men du bygger ikke et brand igennem det. Du bygger brand gennem nogle fede historier, du bygger brand gennem nogle spændende artikler i relevante fagmagasiner og den slags ting. Men paid media, det er i meget stor grad bare en konverteringskanal. Ja, det er også min oplevelse. Og det er også en af årsagerne til, at vi ligesom har haft sådan paid-budgetterne afsted helt vildt sidste år, hvor vi fokuserede meget på e-commerce. Og nu bliver de ligesom konverteret om i andre aktiviteter. Det kan jo godt være okay, kan man sige, at I lægger en hel del spændt i paid media, fordi det kan drive nogle konverteringer for jer, men det kan måske bare ikke stå alene. Det kan være fint nok, okay, her der skaber vi nogle konverteringer, vi skaber noget salg, men hvad skal vi lave derudover og ved siden af for at skabe branding? Ja, så man kan finde en balance imellem de to virkeligheden. Jeg har også oplevet, at nogle af de projekter, vi har lavet, har været at bruge paid media til at opbygge en målgruppe, som du så har kunne sælge historier til. Det kan jo være så simpelt som at lead-generere, og så få folk ind i en fortælling, som du har lyst til, og som du så senere får til at blive en del af nogle af de projekter, vi laver.
Der har jeg synes, det har været virkelig effektivt, og det har føltes rigtig godt i maven, fordi måden folk har købt ind på, er meget ærligt. Det er sådan, vi har lyst til at i det her tilfælde give jer nogle opskrifter, lære jer at lave god grød derhjemme, som vi ikke tjener nogen penge på. Og så kan folk jo så vælge at tabe ind i resten, hvis de har lyst. Og den vinkling på det, tror jeg, er sundere, fordi den føles ikke så pushy, den føles mere som et pull i virkeligheden. Ja. At folk, de kommer til en, hvis de har lyst, og det er et valg, og det er ikke noget, man presser ned halsen på folk. Fordi der er jeg helt enig, hver gang der står sådan sponsored, og det føles som et tilbud eller noget, så tror jeg også, det tager lidt på brandet. Og hvis man gør det længe, så tror jeg, og det er mange begge små, så kan det ske lige så stille og roligt, lige så langsomt, og man opdager det ikke, og man bliver måske underkøbet lidt lokket af noget af den instant gratification, der kan komme fra en stor kampagne. Og det tror jeg bare, man skal være meget forsigtig med. I hvert fald, hvis man er drevet af sin brandfortælling, og på den måde, som vi driver vores markedsføring, så tror jeg, det kan være en slippery slope, som man skal bruge med omhu. Nu er I også i rigtig mange retail-forretninger for Bold rundt omkring i landet. Man har også forsøgt jer med online-salg direkte gennem egen webshop, og forhandlere sælger også jeres produkter. Hvordan er dine erfaringer der i forhold til at få gang i online-salget for et meget fysisk retail-produkt, som jo er? Altså Bold online fyldte mest i starten, da vi ikke havde særlig stor distribution. Nu kan man til vores store glæde få Bold i næsten alle tankstationer, supermarkeder, 7-Elevens og sådan noget, hvad vil sige, at nu er Bold nemt tilgængelig for stort set alle forbrugere i Danmark, og derfor så fylder online stort set ingenting i dag. Okay. Fødevarer, det er den type, en ready-to-drink fødevare, det er noget, du ofte drikker on the go, noget du tænker, den vil jeg gerne have nu, fordi jeg vil gerne have et skud kaffe, jeg har lyst til kaffe. Eller du køber den, fordi du gerne vil drikke den lidt senere samme dag. Det er sjældent noget, du køber som et planlagt køb og siger, nu skal jeg købe det til at have den næste måned. Skal han palle Bold hjem? Derhjemme. Det er der nogen, der gør. Vi har nogen, der har bestilt flere, men de fleste, men man kan også stadig. Der er det et on-the-go-produkt, ikke? Som man laver. Og ellers så kan man sige sådan noget som Bold, det er mere relevant for os online at køre gennem sådan noget som Nemlig, frem for at køre det gennem vores egen kanal, fordi det er også, hvis du så egentlig handler online, så handler du det typisk som en del af din generelle indkøbsvaner. Men der er så måske et spørgsmål til begge to egentlig, og det går på, hvornår tænkte I online marketing ind i jeres rejse for grød, og hvornår tænkte I online marketing ind i jeres rejse for Bold? Tænkte I det meget ind fra start at sige, det her, det skal være et tungt ben, vi skal investere i, eller var det lidt noget, der kom i takt med, at der var organisk vækst, og at der begyndte at komme noget product adoption? I Bold, der tror jeg faktisk, jeg synes, vi kører rigtig meget af vores marketing stadigvæk online. Selvom det er et produkt, der er i stor grad købes offline. Men det er så bygge brand, det er brand awareness, det er sjove historier. Lige i øjeblikket, der har der kørt en masse videobits og clips fra, at vi skulle lave en limited edition, hvor folk de har forsøgt at finde Lasse, vores founder på Bold, og få ud af ham, hvad var den her limited edition, og hvad var det for et produkt, der skulle komme. Ikke? Det var ligesom noget sjovt indhold. Og det handlede overhovedet ikke om, at du kunne købe noget på det tidspunkt, men det handlede om at skabe interesse og vække nysgerrighed. Ja. Hvad er det, der er på vej her for brandet, som du ikke kan få i dag? Så det er egentlig meget nye produkter, I pusher nyhederne. Og så er det en fortælling og et univers frem for et salgsbudskab. Ja. Og hvad er din oplevelse for grød på den front? Hvornår begyndte? Hvis I fra start af, det skal være stærke på, vi skal være stærkest online, eller vi skal bare have, eller tænkte mere var, vi skal bare have et godt produkt, så kommer folk til at kunne lide det. Altså for os har online marketing de første mange år været drevet af sociale medier organisk. Og det tror jeg ikke, før jeg startede, har det ikke været sådan mere gennemtænkt, at man har fortalt om, hvad man lavede. Og det har jo været super ægte, da Lasse startede det i en lille kælder på Jægersborgade, og selv har stået og taget billeder af grøden. Og der har vi heldigvis fra start af haft rigtig god omtale i pressen, og rigtig god, vi ramte Instagram, tror jeg, på et rigtigt tidspunkt, hvor det var ved at eksplodere i Danmark, så vi ligesom kunne ride med på den bølge. Når vi snakker online marketing i dag, som sådan en, mere på forretningsniveau, så er det noget, vi først har taget rigtig alvorligt de sidste 4 år,
vil jeg sige, 5 år. Og det har også været kvæg behovet for at fokusere på vores produkter, og har også oplevet den samme ting, som du nævner, at vi har haft mest lyst til at markedsføre nyheder, nye fortællinger om nye variationer af et produkt. Nogle, jeg synes, der er mesterlige, det der Lakrids by Bülow, som jo har bygget hele deres motor op omkring sæsonversioner af deres produkter. Det, der omvendt ikke spiller så godt for os i det billede, det er, at vi har ikke lyst til at lave 1000 forskellige granolaer, og vi har ikke en supply chain, der gør, at vi bare kan lave små samples, og vi vil hellere egentlig bare lave gode grundprodukter, som du kan bruge hver dag. Og der har vi også lært på den hårde måde, fødevare online det er et svært marked, og jeg er i tvivl om, der er nogen, der rigtig sådan lykkes med det på den højere klinge, med mindre det er inden for sådan dessert- og confectionery-kategorien. Og jeg kan godt forstå, at I også ender på samme måde med at fortælle historien online, men så lave salget der, hvor det er convenient for forbrugeren. Og det er jo det samme, vi har oplevet. Vi er også tilgængelige i mange supermarkeder i dag, og det er også der, vi laver den største omsætning. Supermarkederne? Ja, altså for vores produkter. Det er stadig restauranterne, der er klart en stor forretning, men vi laver mere salg i supermarkederne, end vi gør i vores online shop. Men når det så er sagt, så har det været virkelig fedt at kunne tilbyde de produkter, også til hele Danmark, at vi kan sende til steder, hvor vi ikke har restauranter, hvor du ikke eller vi ikke har været i de supermarkeder, hvor vi har ligget i. Så har det også givet, det har åbnet op for en målgruppe, hvor vi har kunnet ramme nogen, der ikke nødvendigvis har os tilgængelig. Så jeg tror altid for os online kommer til at spille en rolle, men i og med, at vores kerneforretning er så lokalt drevet, så vil det være noget, der skal samspille med det lokalmiljø, vi ligger i. Hvorfor det også har givet mening for os at investere i community marketing, hvor man tropper op og er med in real life offline. Men når det så er sagt, så er alt fortælling omkring det, vi laver offline, starter jo online. Starter med at fortælle det i grupper på sociale medier, eller selv via annoncer en gang imellem. Ja, der er ingen tvivl om, at hvis man kan få folk til at samles om et produkt, om et brand, om i jeres tilfælde, om grød, om i den ene eller den anden associering, altså det er jo en positiv oplevelse for folk, og det vil jo skabe noget positiv brand connection i sidste ende, som jo manifesterer sig, når de går forbi grød, laver en drop-in, er noget supermarkedet skal vælge mellem en af jeres produkter, eller et andet grab-and-go-produkt. Men selvfølgelig også noget, der visualiseres i tallene online, når I rent faktisk laver kampagner. Det hele har jo selvfølgelig en samspilseffekt. Men noget af det, jeg kan jo lidt tale ind til, som vi jo har arbejdet sammen om i længere tid, det er jo også, hvordan vi har brugt noget af den kundedata på kryds og tværs, og hvordan du som CTO i dag sidder på en masse interessant data, som rigtig, jeg vil sige, fra mit perspektiv, rigtig få virksomheder rent faktisk opnår. Og der er det jo rigtig interessant at kigge på, hvordan man kan arbejde med marketing på kryds og tværs af platforme, når man har den datatrådighed, når man har den ekstra indsigt i målgruppeadfærd. Og I var jo en af frontrunners på det her med at have en app til en restaurant. Ja. Og som du selv siger, jeg har kørt rigtig meget med gated content på lead-generering, altså hvor man skriver sig op til at få nogle lækre opskrifter, og derved giver sin e-mail, som I så løbende kan lave e-mail marketing til, fortælle jeres historie, invitere til jeres community events osv. Ja. Men kan du måske komme med lidt indsigt i det her med, hvorfor I valgte at få en app, og måske nogle kritiske øjeblikke i forhold til, hvad har det gjort for jer? Fordi at jeg kan jo se fra vores marketingssamarbejde, at det har gjort en stor forskel, og vi har virkelig kunne bruge det som et værktøj til at drive folk ind i jeres univers. Ja, altså det jeg synes også, det har været en interessant historie, men igen, den kommer også ud af et coronabølge, hvor man på det tidspunkt, da landet blev lukket ned, kunne man ikke få grød til levering. Fordi vi var så et koncept, der var så drevet om in-house, at man kunne godt tage takeaway, men det var pick-up, og ellers så spiste man i restauranterne. Og så havde vi en weekend, hvor at vi ligesom skulle nå at komme på alle de her online-platforme, hvor man kunne få mad leveret. Og det er jo ikke billigt. Og det kunne jeg med det samme ligesom vurdere, at vi var ligesom tvunget ud i den her situation, hvor vi var nødt til at hive den omsætning, vi kunne hente ind, men vi mistede kontrollen, og særligt mistede vi kommunikationen og marketingsgrebet, og det synes jeg var ubehageligt. En ting er, at det er dyrt og så videre at være på de platforme, men at vi ingenting ejede omkring kunderejsen, synes jeg var rigtig ubehageligt. Så der besluttede vi faktisk nærmest den måned at undersøge, hvordan kunne vi
få vores egen platform på et niveau, hvor jeg overvejer at bygge den selv. Det ville også have været et meget stort projekt for det lille team, vi er. Det har været meget dyrt, men vi endte heldigvis med at komme i kontakt med nogle udviklere, der hedder Heaps, som gik med til at bygge den her app sammen med os. Og der gik jo så et år, før vi kunne lancere, men vi fik den så i luften, og hele nøglen var ligesom at kombinere det her med at bestille maden, loyalitetsaspekterne, og eje kundedataen. Og det var en ting fra start af, da vi talte med Heaps, at vi vil eje kundedataen. Vi vil kunne kontrollere kunderejsen, og vi vil kunne kontrollere, hvordan vi kontakter kunderne og kommunikerer med kunderne. Vi var heldigvis gode til også at få en masse brugere meget hurtigt, så vi har over 70.000 brugere nu, som vi jo først langt senere har lært at finde ud af, hvordan man så håndterer, fordi det var nærmest som om det væltede ind hurtigere, end vi kunne nå at bruge det. Vi har også meget interessant forretning, ikke? Fordi mig bekendt, så i den eneste grødrestaurantkæde at scale. Ja. Altså, er der overhovedet andre, der ligesom har mange grødrestauranter end jer? Nej. Så det tætteste, du kommer, er nok sådan nogle smoothie bowls-koncepter, hvor det er juice og smoothie og sådan noget, men ikke som et grødkoncept. Ja. Vi har også forsøgt, vi har set folk forsøge at kopiere os, også nogle gange nærmest en til en, men det er sjældent noget, der har sådan varet længe. Hvilket også nogle gange kan være et problem, fordi vi ikke rigtig har en kategori. Så når du går ind og skal vælge mellem pizza og burger, så er der ikke en, der hedder grød på de forskellige platforme. Så det ligger nederst i den mexikanske afdeling. Ja, under sådan morgenmad inden for... Burrito, taco, grød. Præcis, ikke? Det ligger lige til højre benet. Ja. Men i forbindelse med markedsføring har det jo været fedt at kunne bruge til også at krydse. Altså for mig er min yndlingsform for marketing, det er e-mail marketing. Fordi jeg elsker den kontrol, der er over det. Og ved at få folk brugere signet op, og folk kan jo selv vælge, om de vil modtage marketing eller ej, det er der heldigvis mange, der gør, så kan vi kommunikere til dem. Og så handler det jo bare om at have respekt for deres indbakke på en eller anden måde. Ja. Og det synes jeg er en enormt fin form for markedsføring, som ikke er ejet af andre. Det er ikke godt for diskussionen i vores podcast, at vi er så enige, men jeg er voldsomt enig. Ja. Altså hver eneste gang, jeg har siddet på webinar eller sådan noget, som Mark og jeg har afholdt, så har jeg sagt e-mail marketing. Det er en af de allerbedste, hvis ikke for mange virksomheder, den bedste salgskanal. Du betaler kun én gang for at få kunden ind i dit system, og så kan du, hvis du ellers passer ordentligt på dine kunder på din e-mail-liste, kommunikere til dem igen og igen. Ja, at passe ordentligt på dem er nøglen, som jeg ser det. Altså det handler om at have respekt for det, du sender ud. Og det handler om at passe på hver appen, og så synes jeg også, at det handler om at passe på, hvem får du ind på din liste. Ja. Fordi hvis du kører en eller anden skrællet annonce om, at nu kan du vinde... Hvis jeg på min solbrillevirksomhed kører en eller anden skrællet annonce omkring, at nu kan du vinde et bord på en restaurant, hvis du scroller op på deres e-mail-liste, så får jeg en masse kunder ind, der gerne vil på restaurant. Jeg får ikke særlig mange, der er interesseret i solbriller. Nej. Og næste gang de så får en e-mail omkring solbriller, så går de ind og siger, hvad har jeg overhovedet signet op til? Det kan de knap nok huske, så melder de den måske som spam, og lige pludselig risikerer vi, at flere af vores mails ryger i en spamfolder, ikke? Så der er noget med at passe på dem, men der er også noget med at sørge for de rigtige ind. Præcis. For kun de kunder, der oprigtigt er interesseret i din virksomhed, ind på din e-mail-liste. Og det er lidt tilbage til det her med rabatter og tilbud og sådan noget. Fordi du kan også godt få en masse folk ind med rabatter og tilbud, men det er også mennesker, der kun køber med rabatter og tilbud, typisk. Ja. Så der skal man også være lidt påpasselig med, hvordan man kommunikerer det, og hvordan man får det ud. Men jeg er helt enig. E-mail marketing tror jeg også har været den key driver for os i vores konverteringsspor, hvor det har føltes rigtigt. Jeg ved ikke, om du kan huske, men da vi skulle køre en kampagne om at virkelig få mange brugere på appen, det kan jeg godt huske. Jeg tror, vi endte med at lukke kampagnen ned, fordi der var for meget trafik i butikkerne, og jeg tror, jeg faktisk endte med at ligge nummer 1 i Danmark under App Stores for en kort stund, indtil vi slukkede kampagnen. Ja. Og det var netop ikke engang med direkte App Stores, det var jo igennem e-mail marketing, så skriv dig op, få en voucher til grød, og så den vej igennem. Ja. Skulle man bruge appen, download appen for at rent faktisk komme... Vi får stadigvæk henvendelser nu, hvad er det, 1,5 år siden, eller sådan noget med folk, der... Det højt virker den her voucher stadig for den her e-mail, jeg fik dengang. Og vi er nødt til at sige, nej, det går ikke videre. Men ja, det er rigtigt. Den var så effektiv, at vores restaurantpersonale var nødt til at sige, det her, det kan vi ikke følge med til.
Jeg tror, budskabet også her et eller andet sted er, for folk, der sidder derude og tænker, at det virker overvældende med en app. Det er måske ikke så meget, at man skal udvikle sin egen app, men at man skal tænke egne platforme, owned media, og her er den, der ligger til højre benet for alle e-mail marketing. Jeg synes lige, at jeg lagde mærke til en ting her, som Malte sagde, som jeg synes, du overhovedet ikke greb, Mark. Altså, du har en kundecase her, hvor at kunderne har fået så mange kunder, at de ikke engang kunne følge med, og var nødt til at bede dig om at slukke for annoncerne, fordi der simpelthen var for meget succes. Hvorfor er den historie aldrig blevet fortalt før? Jamen, det er fordi, vi jo har været fokuseret på at så lave en ny kampagne, ikke? Som så kan skabe nogle nye resultater. Men ja, så det synes det er en af dem, der jeg husker meget fra de kampagner, vi har kørt igennem tiden, så det er en af de sjove. Ja. Men det var så også en voucher, kan man sige, og noget af det, som vi så har lagt meget fokus på sidenhen, og som jeg synes, I har gjort rigtig, rigtig godt, det er at lave content, der gør, at folk har lyst til at skrive sig op. Nogle videoer, der ser en lækker grød, en lækker opskrift af jeres forskellige produkter. Det kan også være en dal eller nogle af de andre produkter. Men man kan få noget, som egentlig er jeres konkurrent. Altså, lav det derhjemme er jo egentlig en konkurrent til jer i det brede perspektiv. Men at I ikke er bange for det, I siger, vi skal egentlig bare være the go-to community, uanset om du vil lave det derhjemme, eller om du vil ned hos os og købe det. Du skal bare elske grød. Det er det handler om. Ja. Det er også fedt, fordi så gated content, så er det jo nogen, der reelt gerne vil jeres ting, ikke? Altså, hvis man gerne vil give sin e-mailadresse som en handel for at få 5 gode grødopskrifter, så er man jo relevant i jeres målgruppe. Det er jo en god måde at segmentere tidligt, eller filtrere på, som du også siger, ikke? Fordi man får folk, der naturligt er interesseret. Og i forhold til det, du siger, Mark, med, så konkurrerer vi med os selv, eller hvis folk laver havregrød derhjemme, eller risotto, eller hvad de nu vil lave. Så for det første, det er jeg virkelig ikke bange for. Altså jeg er generelt ikke bange for det. Hvis vi lykkes med at få folk til at spise mere grød, så er det en kæmpe sejr. På alle mulige parametre, både fordi det er sundere, og det er bedre for planeten, og samtidig så tror jeg, det åbner øjnene op for faktisk en form for gammel, traditionel spise, som man har glemt lidt, og som man kender som kedelig, gammel fattigmandskost. Og det synes jeg er en vild fed mission at være på, som vi på sin vis føler jeg lykkes med i Danmark, og som vi jo nu bare gerne vil vise til hele verden. Det synes jeg er et fedt politikersvar, det der Malte. Så det sande svar er, vi ved, folk er så luddovne, at de alligevel hellere vil ned og købe den hos os, så vi kan sende alle de gode opskrifter ud, vi vil, og så bliver de inspireret, og de tænker, vi vil gerne lave dem selv, men det gør de ikke. De går ned og køber dem hos dig. Fair. Det kan man nok godt håbe på os. Ja. Men det gør de ofte, hvis de lærer, hvor godt det smager. Jamen, det er det. Hvis du nu skulle sige, nu siger du selv, at de vil ud og vise til hele verden, hvis du skulle sætte et ord på, hvor ser I grød i fremtiden, og hvad er de vigtigste ting for jer, for at blive ved med at få succes fremover? Jamen, helt tæt på skal vi til Norge. Det skal vi her efter sommer, som er vores første udenlandsrejse, hvor vi på en eller anden måde bliver udfordret med at skulle gøre det samme igen. For mig blev det ret nyt at skulle fortælle en historie, som vi er blevet vant til, at folk ved, hvem vi er i Danmark. Det gør de ikke i Norge nødvendigvis. Vi skal åbne i Oslo. Så vi skal til at lige så starte forfra med at fortælle historien. Og der tror jeg, vi skal finde lidt tilbage til, hvad vi gjorde, da vi startede. Og den læring, tror jeg, bliver rigtig vigtig, fordi vi skal gøre det forhåbentlig også i et marked nummer 3 og et marked nummer 4. Og så videre. Jeg tror, nøglen for os, for at lykkes med det er at forstå, og det tror jeg også faktisk, jeg vil sige som et vigtigt budskab, når det kommer til marketing. Du kan fortælle så meget om dine produkter som muligt, men hvis du ikke sikrer, at yderste led giver en god oplevelse på madkvalitet, på service, på atmosfære, så taber du dem igen. Og det er nøglen for os nu, og også det er noget af det vigtigste fokus, vi har i Danmark, det er ligesom at sikre, at oplevelsen i sig selv skal være god nok til, at du har lyst til at fortælle dine venner og familie om det. Så i virkeligheden, din yndlingsform for marketing er jo nok word of mouth. Så hvis vi kan få folk til at få så god en oplevelse, at de fortæller det videre, så tror jeg faktisk ikke, man behøver så meget andet. Og så alt det, du gør ovenpå, det skalerer bare op. Så hvis du får flere på din e-mail, eller får flere annoncer, eller får flere følgere på sociale medier og sådan noget, så grundkerneprodukter spiller, så taber det ind i sig selv. Og det tror jeg er nøglen for os fremadrettet. Det er at sikre, at det er den bedste oplevelse ude i butikkerne.
Så man kan sige, at jeres fokus for fremover, det en ting er Norge, det andet det er produkt. Mm-hmm. Virkelig få folk til at forelske sig i jeres produkt, Yes. og derfra egentlig tage nogle af de læringer, I har fra Danmark, om at opbygge et brand, skabe nogle community-oplevelser, virkelig eje jeres egen kanaler også i Norge, måske lave noget gated content for at starte den bølge. Ja. Jeg tænker klart, at strategien er at drive de mange af de samme motorer, vi har kørende i Danmark, forfra. Ja. Tag lidt cut, der kom lige ind i døren. Det er vores næste gæst. Næste gæst? Ja. Okay, super. Perfekt. Så, men ja, jeg tror også, vi er ved at være der. Men jeg tænker, vi kan egentlig lidt afslutte den med hvis du har, altså at tage en rundbord. Ja, det kunne være fedt måske at lige høre lidt omkring, hvis du skulle sige ligesom, dine 3 bedste marketing hacks i altid med grød. Hvad har ligesom været de 3 ting, der har fungeret allerbedst for jer? Bliver du lagt på spottet? Ja, jeg skal tage det fra toppen her. Nummer 1 er at eje dine e-mails. Om det er e-mail marketing eller via app eller så videre. Det er nummer 1 til at kunne kontrollere din marketing. Nummer 2 er at bygge content-drevede fortællinger, som kan være for os meget madfokuseret. Det er meget æstetisk mad, men det kan også være storytelling på anden vis. Mm-hmm. Og nummer 3, tror jeg, og det bliver måske lidt mere fremadskuende, bliver værdidrevet marketing. Jeg tror, vi ser en generation i øjnene, og nu snakker jeg folk, der er fra 16 til 30, 32, som ikke tænder på klassisk salgsmarketing, og som vil have en fortælling, eller fortælling om nogle værdier og nogle holdninger bag. Og det tror jeg bliver udfordrende for mange, og det tror jeg er væsentligt. Og når vi gør det, synes jeg, det virker. Så det vil nok være de 3, jeg vil fokusere på i dag. Må jeg stille jer spørgsmål? Det må du gerne. Når man skal ekspandere til udlandet, hvad er så nøgletingene at fokusere på? Jamen, jeg kan jo lige starte, og så kan du lave en opfølging. Det vi ser er det vigtigste, det er absolut og selvfølgelig have hele den kernefortælling med, som man har fra hjemmemarkedet. Og virkelig kigge dybt ind i de læringer og sige, men hvorfor har vi egentlig succes i Danmark? Og jeg vil næsten starte med at svare det med at sige, nogle af de største fejl folk gør, det er det her med, at de bare antager, det er ligesom Danmark, de er ligesom os, nærmarkederne, de må have nogle kulturelle ensheder, og det gør, at vi egentlig bare skal gøre præcis det samme, og så lykkes vi. Man bliver nødt til at have en dybere forståelse for, hvordan er product market fittet. Altså hvis man bare er endnu en i mængden. Altså hvis man har en fashion shop, og man har succes i Danmark, er det slet ens betydende, at man kan få succes i udlandet. Tværtimod, det bliver meget sværere. Har man et produkt som jeres, så handler det selvfølgelig om at forstå, hvem er egentlig jeres konkurrenter. Hvis der ikke er nogen nærliggende direkte, der serverer grød i jeres kategori, jamen så er det simpelthen, hvem er det ellers vi skal ind og tage fra, og hvor mange er der af de spillere, og så forstå, hvordan kan vi indtage en plads. Så det er virkelig hele det her market mapping, som foregår, og der kan man komme langt faktisk med at connecte med nogle af dem, der har noget lokalt kendskab. Altså hvis man virkelig skal ind i et marked, når man er rigtig langt ved også at have en country manager, ser vi. Så det er ikke nok bare at have et brugersamarbejde, men man skal helst have en, der har noget lokalt kendskab, og som nogle gange lige kan rette en og sige, det her, det er helt hen i vejret for nordmænd, eller det reagerer tysker altså ikke på. Så det er noget af det, vi ser, og så, som vi har været inde på meget i dag, det her med opbygge jeres egne kanaler. Altså ellers så kommer du bare til at smide formentlig et halvt års tid, smide mange penge i metamaskinen, og se et lille output, eller måske et stort output, men der skal meget til, før den rigtig går hen og bliver rentabel. Ja. Så det er de samme punkter, som du lister op. Eje dine kanaler, lykkes med de her værdiskabende aktiviteter, og det kan jo gøres igennem noget community building. Og så noget af det vigtigste, vi ser, det er også at få nogle lokale influencer på banen, altså som kan være en form for brand ambassadør i starten,
Og det er jo også derfor, at de har samarbejde. Vi har et samarbejde med Dream Influence, som Christian jo er ejer af. Jeg tror, jeg vil svare de spørgsmål på den modsatte vis. Fordi, hvad er det, der er gået galt, når nogle af mine virksomheder har startet i udlandet? Og det, der som ofte er gået galt, det har været, hvis ikke der har været dybden og ressourcerne til virkelig at gå dybt ind i det land, man så har satset på. Næst efter Danmark for eksempel. Jeg havde en af mine virksomheder, hvor vi tænkte, okay, vi har en model, som vi banker ud i 10 lande på én gang. Og det gik meget godt med at skabe omsætning de første par år. Skabt over 100 millioner i omsætning i udlandet i den forretning om året. Men fik aldrig bygget et brand, fordi at omsætningen var så spredt på tværs af så mange forskellige lande, at der blev simpelthen ikke nok fans, der blev ikke nok, der elskede brandet i nogle af landene. Smøret var simpelthen smurt for tykt ud. Og det gjorde, når vi slukkede for annoncerne, så forsvandt rigtig meget af den omsætning igen. Det var ikke ligesom blivende omsætning, der kom tilbage. Så jeg vil sige, når jeg skal tale med nogle af mine virksomheder omkring, hvordan skal de gøre, når de skal gå til udlandet, så siger jeg, okay, I tager et land ad gangen, og så går I super dybt i det land, så I får folk til at elske jeres produkt lige så meget i det land, som på hjemmemarkedet, og I ligesom har fået dybde der, så går I videre til det næste. Det tager så også længere tid, ikke? Generelt. Det tager lidt længere tid, men min oplevelse indtil nu er, at det virker bedre. Ja. Og som sagt, hvad er det værd at skabe en stor omsætning på kort tid, hvis det er tomme kalorier? Ja. Og du kun kan holde den kørende ved at bruge absurd store marketingskroner, som så ikke ender med at ligesom generere noget den dag, du slukker for det. Det er god mening. Noget af det, jeg vil sige, som en lille tilføjelse her, altså noget af det, vi ser virke allerbedst på contentfronten, fordi det er meget vigtigt også at tale ind i content, fordi alt, I kommer til at pushe, kommer til at være med content. Og noget af det, vi kan se virke rigtig godt, det er at prøve at bruge nogle lokale referencer i content. Altså, for at komme med et eksempel, nu skal I ind i Norge, formentlig i Oslo, jamen så siger man i annoncen, hey Oslo, we are here. Altså lave nogle form for statements, måske lave nogle billeder, hvor der bare er en grød foran et eller andet Oslo-monument, altså alle, der har noget med Oslo at gøre, kan genkende, ikke? Altså ligesom hvis det var i Paris, jamen så en grød foran Eiffeltårnet, eller du ved, nogle af de her ting, der bare har nogle kulturelle referencer, som skaber opmærksomhed, det skaber noget blikfang, og man taler direkte til folk, der har en identitet med Oslo her. Hey Oslo. Det er noget af det, sådan, vi har brugt rigtig meget i vores annoncer, for at prøve at skabe det ekstra blikfang, for at prøve at skabe det ekstra hook. Det er også noget, der virker sådan hyperlokalt i Danmark, ikke? Ja. Altså snart til her i Nørrebro, eller... Ja. Altså, du kan godt køre det helt småt også. Fordi du taler virkelig til en identitet i folk. Altså, der er mange, der siger, jeg er fra Nørrebro, jeg er ikke fra København, eller det samme er rundt omkring i alle andre hovedsteder også. Der er broer rundt omkring i storbyerne. Jeg tror, vi slutter den på den. Det har været en fornøjelse at få dig ind, og nogle rigtig fede diskussioner med alt fra din rejse, Grøds jeres læringer, content, det her med at eje egen platform, til også hvad det næste skridt er for Grød. Det bliver spændende at følge. Tak for det. Det var en fornøjelse.